skal jeg fortælle dig en lille historie. Så du måske bedre kan forstå. For hvorfor jeg er, det er fordi for mange år siden, der havde jeg et værksted. Ligesom din far. Bortset far, det var ikke ligefrem bilerne, der gav kasse. Vi rykkede tjalter nedefra. Det var med badevæggen. Der var så meget knald på, at lige pludselig rykkede sig. Og ligesom med så mange andre ting med folk, der laver kasse, så kommer der nogen gerne at være lidt af din forretning. Og rigtig nok, lige pludselig en dag, så kom der sådan tre gutter. Midt i det hele. Har bare gjort det rimelig klart, lynhurtigt, at de ville have en del af min forretning. Og der kunne jeg godt se, at det var skruen ude i enden. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, så jeg aftalte bare et møde med dem dagen efter. Med den undskyldning, jeg kunne snakke med min makker, så havde jeg i hvert fald fået lidt tid at løbe på. Men dagen efter de kom, der vidste jeg stadig ikke, hvad jeg skulle gøre. Og da de kom ind og trillede ind på pladsen der i bilen, så alle de planer, jeg havde lagt ind i mit hoved, de faldt bare til jorden. Frygten tog over, og jeg blev bare drevet af angst. Så jeg tog bare min pistol og tømte simpelthen hen mod bilen. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, der skulle bare ske et eller andet afmagt. Det er ikke, jeg er helt sikkert ikke nogen god skyld, det er helt sikkert mellem dig og mig. Men en af kuglerne, de ramte lige op i tanken. Det var i hvert fald ved politiets tekniske afdeling forklaret. Og det var det, der resulterede i, at hele bilen eksploderede med alle fire i. Og de der to bagsæde, de døde bare med det samme. Men de to andre, det glemmer jeg aldrig, der måtte de bare skreg. Bare skreg som svin af smerte, mand. Og så døde de bare. Og det var bare de der hardcore typer, jeg havde frygtet. Men lige det sekund, der fandt jeg ud af, at de var ikke en skidt anderledes for mig. Overhovedet ikke. De havde bare lært at overvinde deres frygt, ligesom jeg lærte at overvinde min frygt i den situation. Og netop fordi jeg gjorde det, så blev der sendt en besked. Der blev sendt en besked om, at hvis du fucker med mig, så fucker jeg med dig. Sådan som jeg ser på det, så er det i hvert fald en besked, du ikke har fået sendt endnu. Fordi du så simpelthen ikke har lært at overvinde din frygt. Og det er den eneste forskel på dig og mig. Om du så fatter det eller ej. Jamen, for jeg kommer ud lidt, så får jeg et arbejde, og så finder jeg ud af det. Du fatter jo ikke en meter, mand. Facts er, at du skylder 3.000. Og den er alle dine tjenester, jeg tror du fra. Men nu er din far smeden. Så skal vi nok finde ud af det her. For havde det ikke været det, så skal det ikke være nogen hemmelighed. Er sådan en type som dig, de skal bare slippe slander lige med det samme. Ja, altså hvad skal jeg sige, mand? Sid nu stille for helvede, mand. Og fortæl mig, hvad der skal ske. Jeg har sgu lige glemt min plan der. Kan du ikke lige hjælpe? Hvis du ikke selv kan finde ud af at komme med en plan, så skal jeg fortælle dig, hvad der skal ske. We'll be right back.
hvis du til. Der er han sgu. Der er frem i flot. Så. Hvad laver de store satanismang? Hvor er det? Hvad siger du, Fanny? Den 4. Okay, rent. Hvad så, onkel? Hvad satan? Hvad så? Er dronningens fødselsdag? Hvor er det så? Hvad var der siddet inde? Okay. Vi ser en masse tysk porno med sutter røv, ikke? Så er det slut for den der? Ja, jeg tror jeg sgu. Hvad er smidt der? Ud på en. Okay, vi ses om en. Det er ikke meget, du har fået trænet derinde, hva'? Du lukker bare din fede røv, mand. Fede taske, du har. Du sutter bare din egen pik, du. Hvad har du sagt for ham? Har jeg stukket af? Nej, nej. Tingene er i orden. Sikker. Har du fået nogle nye gode venner derinde dengang? Jeg fik den der, ikke? Nye venner? Nej. Hvad laver du egentlig herude? Bare ud og se, hvordan det går og sådan. Godt. Hvor er der sådan noget? Så går jeg lige rundt og prøver at finde et job, så tænker jeg, du skal lige have chancen for at være den første, du får fat i mig. For hvad? Hvor meget skylder du? Jeg skylder ikke noget. Husk at lukke garagen efter, ikke? Sidst du sagde det, der kostede mig 10.000. Nu spørger jeg dig igen. Hold gæld. Der er lidt gæld, har man jo altid. Så er du ikke velkommen. Ja. Der er lidt til turen ned. Jeg har styr på det. Ja. Jeg har styr på det. Jeg er fuldt reetableret og alting. Du mener rehabiliteret, ikke? Jo, hvis du siger det. Så er det med. Må jeg se din arm? Hvad? Jeg siger, lad mig se din arm. Hvorfor? Ja, jeg skal se, om du har skoldkopper. Hvad fanden har låst min bil? Det ved jeg sgu ikke. Hvor er nøglerne henne? Hvor er bordet? Er det? Nej. Tony, han vil gerne være lidt med. Og vi skal snart til at aflevere nogle biler. Jeg er på det, så. Ja, rolig nu, Pinocchio. Du får lov at prøve, og hvis det går godt, så tager vi. Perfekt. Jeg er på det. Ja, hvad ellers? Hvad så? Skal du snart have noget af det, eller hvad? Du må være sulten. Hvad er så sulten, jeg skal have dig? Kom for gennem, du. Vi ses. Er du okay? Slap af, mand. Okay? Tænk dig i orden, ja. Er du på bitpæk? Skæver dig, jeg må. Er du klar? Er du okay? Ja, kom nu. Skænder nu. Jeg er lige ved at få fat i ham. Han er klar, han er klar. Kom over og hjælp mig lidt, mand. Kom, gør et eller andet. Hvad skal vi gøre? Rør med mig, mand. Rør med en anden eller et eller andet. Noget lesbisk.
sød. Drop den her. Drop hvad? Drop den her. Kom nu og slap af. Tænk dig om, mand. Gå ud og knæk en hest i stedet for mig. Prøv at sige noget til hinanden. Hvad? Du skal røre eller sige noget, mand. Sig, du vil slikke din fise, ikke? Kom. Jeg har lyst til at slikke din fise. Åh ja, mor. Hans pik er bare så hård. Og min fise er så våd. Jeg er bare vild med det, når han knæpper mig. Hvad kan du bedst lide? Hvad mener du? Ja, forfra eller bagfra. Jeg ved det ikke, mand. Ride. Et eller andet ride noget. Kom. Og så vær og drop det der, mor. Gider du det? Åh, mor. Du har bare så dejlige patter. Mor. Åh, tag mig på patterne, men hun slikker mig i stjernen. Totalt dejligt. Hold nu kæft, mand. Du afbryder. Slap af, mand. Det er kraft som mig, der betaler din spade. Fuck, mand. Hvad sker der? Prøv lige at komme for sæt. Slap af, Signe. Jeg vil gerne se, hvad mor. Fuck nu, mand. Kan du godt droppe det der mor hele tiden? Hva? Jamen, det er seriøst. Lad være med at stå og spise så smart, da jeg sidder og griner hele tiden. Nå! No! Fuck, mand. Nu er super pæk, mand. De ligger der og venter på dig, mand. Små, hvide, lækre. Kom nu, mand. Du kan sgu da ikke putte den på sådan der. Kom nu, kom nu, hjælp mig. Jeg har sagt, at jeg godt ikke kunne gå med. Kom nu, 5 sekunder. Hvad? Kom, hjælp mig lidt, mand. 5 sekunder. Okay. Hvad? Jeg kunne gå med. Men hvor er det? Jeg tror, jeg skulle skride. Så gik I glip af den der. Kongepikken. Okay? God tur, ja. Stod og ventede på dig nede på bordellet. Stod nede hos Kurt og ventede på dig. Jeg gad ikke være der med. Jeg snakkede med pigerne. Hvad fanden sker der for dig? De der luder, så du ikke kunne få den op og stå. Eller fuck dig, mand. Kan du se en pige? Jeg har fundet til smeden. Ved end det. Prøv lige at få den her op. Ej, den er større end din pik. Åben porten, sagde jeg. Hvad fanden har du tænkt, at vi skulle bruge den til? Vi maler den blå, og så laver vi cykler af den. Hvad snakker du om? Det er godt. Men den er vel allerede eftersøgt. Er det rigtigt? Fuck, men hvad gør vi så? Hvad, er du ikke klar over, sådan en er chippet? Hvad, er der ikke nogen, der gider at tjene penge herinde, eller? Er det ikke meget godt, jeg er kommet, tror du? Det må sgu være godt, du. Går du ikke ind og henter smeden? Se nu at få den kørt ud, ikke? Inden han kommer tilbage. Hvad er det?
Slap nu af, man. Gå ind og ring til ham. Det mener du? Sig mig, samler du på ar eller hvad? Se at få den der port lukket. Det bliver værst for dig selv. Ja. Hvad fanden laver du? Hvad snakker du? Jeg kan ikke bruge sådan en bil til en skid, mand. Hvordan skal vi bruge den til? Ej, der er ingen, der gider have sådan en, vel? Fuck, du tager ikke det hele, der. Har du mere? Det er ikke det, jeg mener, for helvede. Har du mere? Nej. Du er helt væk, mand. Er du klar, hvor svær den er ned med tungen, mand? Har du ringet? Han kommer. Hvad siger han? Kommer nu? Ja, jeg håber fandme, du ved, hvad du er gang i. Hvor kæft, jeg er for fed, mand. Valdemar, kan du huske mig? Tony? Vi er samme far. Lukker du lige med røde øjne, eller? Jeg vil se, at komme far om lidt. Nej, tag det lige om. Ja, kom skal. Pas på, at du falder op på trapper. Jeg har noget til at lave. Slap af, mand. Hvad? Hvad? Så. Dit store fuckhoved, mand. Slap af. Hvad fanden tænker du på? Hva? Få den bil ud. Og det er en vis fart. Slap nu af, gør du ikke? Tror du, Panser skal finde den her? Vi kan prøve sgu da bare på, mand. Du prøver bare. Hvordan er det, hvad sådan en pikhoved, hva? Man stiller sgu da ikke en Ferrari uden, der har bestilling på den. Det er jo bare en gave, mand. Jeg har ikke noget med det at gøre. Er du sikker? Helt sikker. Jeg er lige kommet. Få den vogn ud. Nu. Det er bare en gave, mand. Pis, mand. Hvad så? Hvad så? Hvad så, hvis vi kommer ind? Jeg er oppe til solen, går med nemlig. Har du talt med Charlotte? Nej. Charlotte, hvem? Det ved du også godt, ikke? Nej. Kan du låne mig nogle penge? Nej. Sikker? Ja. Prøv, du skal ikke ryge herinde. Slap af, mand. Du er godt med mig.
Min veninde Charlotte. Nå, okay. Ja, hvad er der med hende? Ja, er det dit? Hvad er mit? Er det din unge? Okay, du har ikke talt med Charlotte. Charlotte, hun har fået en unge, hun siger, det er dit. Men det er det ikke. Prøv, hun er min bedste veninde. Og hun siger, det er dit. Vi har lavet en liste over alle de mænd, hun har været sammen med. Og enten så de kommet ud over hans mave, eller også har hun suttet pik på dem. På nær med dig. Hun fortæller mig, at da hun bad dig trække dig, så gjorde du det ikke. Hvad? Hun er ikke på p-piller, vel smarte? Det er hun. Hvad så der? Hvad laver hun? Skat, gider du godt fortælle Tonne, hvad det var, Charlotte sagde til mig i går? Er det der, du skulle sige til ham? Nå ja, hvad med Charlottes unge? Har du lavet det der? Det tror jeg sgu ikke, der er nu. Er du sikker på, det ikke er din unge? Hold kæft, mand. Jeg står og siger nej. Og der sagde jeg, at du er ikke Tonnes. Jeg kunne aldrig finde på. Prøv at jeg fik 1100 kroner, da jeg kom ud af fængsel. Det du sagde til mig. Jeg fik 1100, da jeg kom ud af fængsel. Og dem skylder jeg væk. Så den unge, det kan ikke være min. Okay? Sådan, kan man sige det. Skal vi ikke stjæle for kassen? Ja. Må vi ikke stjæle for kassen? Nej. For det kan jeg ikke. Hvorfor det? Ja, fordi min lillebror, han stjæler kassen i sidste uge. Fuck, hvad så? Og hvad så? Jeg er ikke din lillebror, please. Ja, hvis de finder ud af, at det er mig, der går og stjæler kassen, så bliver jeg jo fyret. Kom nu. Prøv at høre, hvis du får lavet en test, så er det okay. Så er det en aftale. Hvad snakker du om? Jeg har sådan en blodprøve. Hvorfor det? Jeg er sgu da ikke syg. Det skal man tro. En faderskabstest. Sådan her, så vi kan se, om det er dig, der er far. Hvad står der med din navn? Du skal pisse en kop, mand. Det mener ikke, det der. Ja. Og jeg ved godt, at halvdelen af øen har knippet hende. Men hun siger, det er dit, og hun siger, det er din fejl. Jeg kommer lige om lidt. Hej, hej. Hey, hvad er det? Hvad er det? Vi ses, skat. Jeg kommer tidligere. Yeah.
der nu, mand? Hvad fanden sker der? Hvor den femte? Hvor nu den morgen Det er ikke en fuld, det er vigtigt. Jeg er ikke noget. Hvorfor kæft du? Kom nu i gang, Øge. Det får du sgu da lege af. Der er kun mig i dag. Lad Kom ind. Ryk nu ind. Kom ind. Ryk ind. Hvad er der? Hvad sker der her? Kom. Hallo? Kan I rykke lidt eller hvad? Er der ikke plads til Sonny? Hold nu kæft, mand. Er der ikke plads? Er der ikke plads til ham? Jo, jeg kan sidde her. Prøv at rykke jer lidt. Jeg kommer her. Nej. Er der ikke plads til ham? Er der ikke plads? Der er ikke plads. Jeg hopper bare hen. Nej, den går kraftedeme ikke. Det er pisse ulovligt, mand. Jeg kører ikke rundt med dig hele byen for det. Det gør jeg kraftedeme. Hvad? Ja, må du sgu tage bussen. Men jeg skal nok sige, at det gik fedt med dig i dag. Ja, ja, det kan du bare gøre. Prøv, jeg kan ikke ligge herinde, mand. Det er pissekoldt. Er det ikke okay? Okay. Jamen, så bliver der kun ned til stoppestedet. Ja, det er, jeg skider på dig, mand. Jeg er pissefryser. Er det ikke okay? Kun ned til stoppestedet. Hvad så, drenge, mand? Se, det er sådan noget humor helt tæt. Der er sgu da plads her. Hvad så? Hvad snakker jeg om? Kan jeg ikke lige ryge på den der, John, der? Skal jeg se. Okay, hvor jeg ryger på, mand. Total Esben, mand. Og hvor svært det er at få en institutionsplads. De siger, jeg skal tage det første tilbud. Og det kan være lang pokker i vold. Jeg fatter ikke en meter af det hele, mand, fordi der ligger faktisk en to døre nede for mig. Kom, skal ikke blive sur, min mand. Du kan bare sige nej. Så tager de min bistand. Men det er egentlig meget godt, du står op, fordi du har altså en unge, du skal tage dig af. Og sådan ikke meget længere. Hvorfor det? Er du klar over, at dyr, der er sådan nogen? Ruinerer mig fuldstændig. Og overhovedet ikke råd til noget som helst. Men jeg har sgu ikke nogen mønt, du. Har du penge? Kan jeg låne dig? Skulle du bare... Du lurer, du får taget sådan en test. Mm. Ja, hvornår er det? Hvornår gør du det? Snart. Hvornår snart? Vi skulle snart, du. Hvor er vi henne? Jeg er på arbejde. Burde du ikke bare det? Hvor er jeg egentlig skide ligeglad. Faktisk fuldstændig ligeglad. Du skal bare snart slippe nogle penge til mig. Jeg ved ikke, hvornår du er inde, og hvornår du er ude, mand. Støder mig. Fiasko. Hey, er du totalt på den på tiden? Du svarer aldrig på min telefon. Hvad så, god? Jeg skal tale med dig.
Jeg har det sygeste dræber snart. Skal du med på toilettet? Perfekt. Hallo. Skal du med? Ja, vel. Sæt. Nå, så lad os sætte noget kulør på dagen. Kom lige med. Nej, vi skal finde noget ordentligt. Hey. Hvad vil du? Væk så meget. Jeg skal bare lige op. Jeg skulle få en unge. Er du sikker på, at det er din? Det er det, hun siger i hvert fald. En dreng. Okay, fint. Så nu skal jeg sgu til at være far. Det er godt for dig. Ja. Du skal ikke tage dig. Han er helt oppe at køre. Nej, nej, fuck. Det er fint nok. Det er Valdemars mor. Hun truer ham på sikkerheden med politi, hvis ikke hun får forældremyndigheden over. Og du ved, Valdemar, det er, han siger dig alt. Vi ses. Ja, Høge. Hvad så? Hvad var det? Kan vi lige tale med dig? Ja, klar. Skal vi gå indenfor? Hvor er din telefon? Kan du holde den? Jeg har seriøst brug for din hjælp. Okay. Hvad er det? Hvad sker der? Jeg har brug for din hjælp, Tony. Ja. Jeg skal ud og lave en stor hal. Og du skal mere passe på min væg. Det bliver sgu ud meget, du. Jeg er på prøve, og inden det går, skal jeg gerne flippe hen. Det tager kun en time. Det er ikke det. Hvad er det så? Jamen, jeg skal da vise fladet, eller så... Ej, prøv lige at høre. Jeg har lige fået en ny pige i mit hus, ikke? En rigtig lille stram sag. Ja. Og så dusker jeg en bagfar i boblebadet, ikke? Ja. Og så sætter bare smut op i det skum der, ikke? Og hun klæder sådan fortænderne ned i kanten, ikke? Fire tænder ud i munden. For satan, mand. Hvad lort, mand? Ja, det betød ikke en skid. Det var mælketænder. Jeg var da glad, mand. Jeg står og nærmer mig. Spader, mand. Jeg står og tror på dig, mand. Det må sige sådan noget pis. Der er nogle krabater herhen. Jeg tager mit kusen ind til sit nu. Og hvad? Jeg spørger, om Tim sidder. Husk mine procenter. Hvad mener du? Procenter. Du er væk i arbejdstid. Ja, det bliver sgu lidt svært. Hvad er det, der er svært? Der er et hovedregning. Er noget skæbt der med? Jamen, det bliver bare svært, for jeg får ikke nogen penge. Jeg har fået sådan et fripas ind til hans hus. Han har fået et bordel ved... Nej, du ikke kan finde ud af, mand. Du kan ikke finde ud af at få penge for din job. Tænk dig lidt om, nu skulle du til at være godt selv for dit barn, ikke? Ligesom dig. Ja. Ligesom mig. Skal lige ud og søsætte en bådflygtning. Har du ikke mere? Desværre. Sikker. Stoler du ikke på mig? Nej. Prøv at høre, jeg snyder ikke mine venner. Hvad laver du, mand? Jeg sidder og skider. Ah.
Du holder din gal-lapper væk fra den minibar der. Ja. Den koster kassen, det sprut der. Hvad er der så stor, der kommer? Nej. Tony! Tony, drengen, ja? Det kan være en overraskelse, ja? Så sagde du. Hvad med du? Hej. Hvor er kussen? Han sidder der og skyder. Kommer nu, kommer nu! Gør det, ja. Hej, Tony. Ja, stille og roligt, ikke? Ja. Du ved. Ja. Ikke så meget. Ikke så meget. Hvem er dig? Vi kører, ikke? Ja. Hvem er pigerne? Ja? Du ved, det kører altid. Ja. Er du sikker? Ja. 100%. Fedt, mand. Hej, Milo. Hej. Skal vi lave den halv der? Ja. Vi snakker, da. Du sagde ikke, Tony skulle komme, ja? Jamen, han skrider bare, hvis det er et problem. Ud. Kurt, det er okay. Tony, han er min ven. Tony. Det er okay, Kurt. Sæt dig, mand. Men, hvor er Frank, ja? Han er ikke i Danmark, eller hvad? Ja? Jeg skulle ikke lige se ham. Fuck, mand, din tegning, mand. Sagde jeg ikke til dig, at du skulle holde fingrene væk fra minibaren? Hvad nu? Tony, drab her. Igen, ja? Du kan ikke stole på ham der. Nej. Hvor er pengene? Dem har jeg her. Hvor er snavsen? De er her alle sammen. De stemmer på et kussehår. Posten og Branko, posten. Ej. Lige nu, vi har kun den langsomme. Det her taberstof. Hvad snakker du om? Det var ikke aftalen. Jeg skal have snavs. Vi havde en aftale. Lige nu, vi har kun den langsomme. Kom så. Det kan du bare prøve, hvad? Altså, jeg har kun det der, så kan du bare tage det. Hvem har ringet dig op? Hallo? Jeg siger bare, at du får det afsat, ikke? Altså, du kan da bare tage det. Ja. Sådan, Tony, min ven, ja. Han er min ven, ja. Hvorfor ikke, ja? Næste gang, jeg kommer med snaps. Det var ikke aftalt. Kom nu, kussekurt. Ej, kom nu. Ikke okay, det er altså. Kom nu. Kom nu, kussekurt. Okay, men så sniffer jeg heller ikke det hele selv, mand. Ja. Ej, kom. Du tjekker det her. Du tjekker, og det er okay. Tjek det, mand. Jeg er i gang for helvede, slå mig. Jeg skal skille. Har du også stationen? Har du noget? Har du? Det er mænd. Vi kan spise, eller? Kan jeg få mine penge tilbage? Hvad? Skal jeg have mine penge tilbage?
Hvorfor? Det var et uheld. Kusse, det var dit uheld, ikke mit. Du må jo få en pækken tilbage, fordi du er dum. Skal vi spise det, eller hvad? Skal vi skride? Hvad så, Tony, man? Det er lang tid siden, man. Du er fandme for koldt længere, de junkie, man. Hvad så, man? Det sker, man. Ikke så meget, men kan du hjælpe mig lidt her? Jeg skal bruge en gun. Jamen, selvfølgelig kan jeg det, men hvad skal du bruge den til? Det er normalt, at det bare pusse vinduer sådan lidt. Man gider ikke fortælle mig, hvad du skal bruge den til. Skal du tro nogen? Jeg skal ikke tro nogen. Jeg skal bare bruge den. Jamen, det koster jo. Hvad koster den her verden? Hvad skal det være? 10-15 stykker. Jamen, jeg skal ikke ind til 15. Det gider jeg ikke. For det skal du da have, man. Så kan du garantere, at den ikke er blevet brugt til noget. Måske nogle røverier eller noget, der er i hvert fald ikke blevet brugt til at dræbe nogen. 3200, det har jeg. Det går jo ikke. Jeg har en til 5.000, ja. Men så kan jeg ikke garantere noget med den. Fuldstændig bare ansvar. Det er helt perfekt, ja, men jeg har kun 32 stadig. Men det går jo ikke. Det går jo ikke. Så skylder jeg bare lidt, ikke? Nej, siger jeg til dig, mand. Kom nu, mand. Hvor skylder det? Det kan du ikke. Det går ikke, mand. Det er ikke til mig, men det er til min makker. Åh, jeg kender da ikke din makker, mand. Jamen, han er fint. Jamen, det er han da sikkert, men jeg kender ham ikke. Hvad er problemet, mand? Jeg plejer altid at hjælpe dig. Hvor fanden har du været henne, når jeg har haft en masse problemer, mand? Du har da ikke været herovre og støtte mig, i hvert fald. Jeg skulle da ikke lige være i området for nylig, mand. Jeg er inde og sidde. Nå, så kan du bare se, jo. Så har du ikke været der. Hvad kan vi gøre i dag? Kan vi finde ud af noget panser eller noget? Jamen, har du noget værdi? Min sko, mand. Din sko, mand? Det var da her, dyre sidste år, mand. Jeg skal bruge mig. Vi ses, mand. Det var da for dum at høre på, mand. Fucking der, mand. Jeg sagde det til dig, mand. Det var ikke nok. Jeg står og siger det til dig. Prøv at høre, jeg troede, tingene var i år. Men det var de ikke, hva'? Nu bliver kuslen stram. Det er lige meget, hvad fanden man bærer dig om, mand. Så går der kage i den, mand. Vi kan ikke komme tilbage sådan her. De der 80.000 var ikke mine, mand. Jamen, jeg skylder ikke noget. Du må finde på en eller anden sag. Jeg skylder ikke noget. Prøv at høre. Vi skylder. Jeg skylder ikke noget, sagde jeg. Find på noget, mand. Hvad skal vi gøre? Du er helt oppe at køre på det kokain der, du er. Ja, skal du slappe i dag? Tegning, mand. Hvad? Hent den pistol, mand. Med det derovre der? Ja. Gør det selv, de der perker, de elsker vel guld, gør de ikke? Skal jeg gøre det? Hvorfor kom det nu, mand? Hvad? Der er nogen, der skal holde vagt i bilen, ikke? Er det ægte, mand? Jeg håber, at det er ægte. Jeg kan høre, at du tager til grinen herinde, mand. Hvad? Hvad laver du her igen, mand? Sagde jeg, at du skulle skrive mig. Hvordan er der guld her, okay? Ja, prøv at det der guld kan jeg godt bruge. Ja. Du er lige blevet løsladt, ikke? Hvad så? Så kan du bruge det der til noget lommepenge. Perfekt, guld kan jeg godt bruge. Jeg skal nogle streger også. Ja, men selvfølgelig. Bare kom ind. Skal vi have den ene? Ja, kom bare. Perfekt, så lad os få det gjort, mand. Underarmen. Ej, vent lidt. Jeg skal lige tænke, mand. Det er ikke godt med armen. Det er ikke godt. Du tager benet. Ikke. Det kommer til at gå ud over mit sexliv, mand, for helvede. Men vi kan skyde dig i benet. Måske skal du bare tage og smadre alle dine tænder, eller hvad? På det der gang, hvis du ikke havde været så paranoid, ikke også? Og havde presset mig til at købe det der lortestop der, ikke? Du er da jord i hovedet. Hvad? Er det mig, der gjorde noget nu? Hvad? Var det mig, der gjorde noget lige pludselig? Ja. Hvad, mand? Jeg havde ikke skyllet det der heroin ud af lokummet, hvis du ikke havde været så langt væk, mand. Er du dum? Hvad er det, jeg? Hvad gjorde jeg? Hallo, det er mig, der styrer her, mand. Du skal ikke spille smart, mand. Ej, prøv det her engang. Jeg har ikke så meget for det der med smerte. Nej, okay. Det er det, jeg står og siger, mand. Lad os droppe det. Lad os tage en bank. Du skal ikke tage nogen bank med dig. Så gør det galt, jo. Ja. Yeah. Prøv at høre, jeg skal købe noget tid, mand. Og jeg har nogle venner i Norge. Og de kan hjælpe mig med de penge der. Du strejfer mig kun. Ja, du snakker ikke tiden, mand! Okay?
Jeg skal lige vide, hvad sker der? Hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg sige til folk? Er vi blevet rullet af nogle perker, mand? Og de skød mig i armen, og de stjal vores heroin, mand! Skal jeg ikke smadre en af dem? Hvorfor det? Fordi det er fuldstændig urealistisk, hvis ikke jeg har smadret en. Okay, så smadre alle perkerne og alle deres fætre, mand. Tak. Men det er vigtigt, at vi holder os til den her historie her. Ja. Uanset hvem der spørger. Ja. Så kom. Kom nu! Er du okay? Gud er dig, din idiot, mand! For sandt, mand! Hvad skal jeg gøre? Skal jeg gå nu, eller? Stik af med dig, mand! Skrid med dig, mand! Jeg tager bilen, okay? Skubbe, mand! Du tager ikke bilen, din idiot, mand! Fuck din kæmpe, mand! Hvornår tager du den test der? Snart. Det har jeg hørt før. Skal han ikke have noget? Hvornår? Hvad har du lavet, siden du kom ud? Lidt af værn. Jeg er nede i smeden i øjeblikket. Skal der rulle? Ja, for jeg har sgu ikke tid til en skid, det kan jeg godt fortælle dig. Jamen, han hænger kraftarme hele tiden, mand. Det er til at få hængepatter af. Han skal bare sove, mand. Du har gjort en masse der med fødder? Ja. Er det rigtigt, det er ligesom at skyde en vandmelon? Okay, for klam, mand. Det mener jeg. Ja. Prøv at høre. Hvis du er så utilmodig, hvorfor fanden er du så kommet? Det er der heller ikke. Ja, siger der bare. Jeg har kraftedeme ikke bedt dig om at involvere dig i vores hverdag. I hvad? I det her. Mm. Jeg skal bare have penge de næste 18 år frem, du, og så lidt mere til. Mm. Men altså, prøv at, hvis du mangler nogle penge, så kan du låne nogle af mig, så. Prøv at høre. Du skylder. Ikke? Er du klar over, hvor lang tid jeg har gået her og slidt, mand, og slæbt dig? Jeg ved ikke hvad, mand. Du er ved at nå op omkring de... Ja, 16-17.000. Ja, okay. Ja, sikkert da. Prøv at høre. Jeg vil gerne købe noget nyt tøj til mig selv en gang imellem. Okay. Tør du om det? Hvorfor? Fordi jeg har lyst til at ryge en smøg. Hvad skal jeg gøre her? Tør med benene. Du er kraftedeme dummere end dum, mand. Skal sgu da have ham under armene, mand. Ja, hvad har du tænkt dig, mand? Okay. Hey. Hvad så? Hvad er det, han siger her? Ja, han kalder i hvert fald ikke på dig. Ja. Hvad er der sket med det æg der, mand? Du er totalt arret, mand. Jeg smadrede et bræt fuldstændig med hovedet på tidspunkt. Hey. Okay. Skete der noget? Hvorfor? Men jeg tænkte bare på noget alvorligt eller et eller andet, eller er du bare født under det? Det ved jeg sgu ikke. Altså, der er nogen, der siger, jeg er svært ved at huske. Hvem fanden har sagt det? Det kan jeg sgu ikke lige huske. Nej. Jeg var skide glad, bare det ikke er arveligt. Hey. Hvad sker der, mand? Han går helt om rundt. Slap nu af. Skal han sidde sådan der? Det er ikke en eller anden flyvemaskine, du ligger og leger med, vel? Det kører da godt nu, se. Ja, jeg er også lige glad. Kom, giv mig ham. Skal han ikke hedde noget, eller? Kom nu. Giv mig ham, siger jeg til dig. Ja, jeg skal være her. Skal du være? Kom her. Jeg har fået nok af det her. Hvor skal du? Jeg skal over og mødes med min mor. Over på McDonald's. Så. Må vi finde ud af det med de penge der? Skal du bare få dem? Så du tror, du kan komme og knippe dem, eller hvad? Nej, tak. Nej, for der er kraftarme også lukket i fise 1, det kan jeg godt fortælle dig. Ja, men jeg er heller ikke interesseret. Nej, men det er rimelig vigtigt for mig, at jeg lige understreger sådan, så du ikke misforstår noget. Ved du hvad? Sidste gang, du var en gang for meget, du tror. Ja, så siger du det.
Hej mor, det er mig. Hvem er det? Det er mig, Tony. Hvem? Hallo? Jeg skal tale med min mor. Det er på en dansker her. Hvad snakker du om, mand? Det er træet til højre, ikke? Kan jeg hjælpe dig? Ja, du kan hjælpe mig. Jeg skal snakke med min mor. Hun hedder Ellen. Hun bor derinde. Hente på, at jeg er før død. Hvad siger du? Hun er død. Hvornår er det sket der? Det ved jeg ikke. Så 8 måneder siden, måske. Har du sagt et eller andet, eller har du lagt noget? Tony? Jo? Har du talt med Charlotte? Ja. Hej skat, det er mig. Jeg vil bare lige høre, hvor du blev af. Står jeg og venter, så hvis du gider ringe tilbage. Hej. For helvede. Han er skidt. For det? Fordi han kan sgu ikke tåle alt det der røg. Hvorfor ikke? Kan du ikke bare skifte dem så? Hey, det her, det er din unge, det er ikke min. Det er ikke hendes. Jeg kan da bare gøre det. Fordi jeg gider sgu ikke have lort at brække ud over mig. Jeg prøver at høre, hvad jeg siger. Jeg gør det jo bare. Så kom og tage ham. Skal vi høre? Ja, skal vi det? Kan du ikke bare skynde dig, vi er her travlt? Hey. Hey. Hvad skal vi have? Hej, skal. Hvor fanden er du hjemme? Vi står bare og mangler dig, altså. Vi står og venter på dig. Kan du ikke lige vise mig, hvad man gør? Det er jeg sgu ikke helt sikker på, du. Hvorfor? Fordi det er makro, vi skal have. Der er sgu nok nogen, der knæpper der, hva'? Jeg gider ikke at stå bare til grin nede på hospitalet. Jeg vil også gerne imponere hende. Ja. Vis mig lige, hvad du må gøre. Jeg er i gang, mand. Den skal jeg bare lige på, den her. Står sgu du på pakker. De der blomster eller bedler, de skal være ud af. Det er en fugl, mand. Er der ikke en fugl på? Selv er en fugl. De skal ud af de der bedler. Hvad er det der? Det er fugle. Det er sgu da frøer, mand. Det der, det er en fugl. Jeg tager den her. Hvad? Det skal frem med det, ikke? Det skal ud af. Det passer da ikke skidt af, mand. Sådan her. Det er sgu ikke. Min mor, hun er sgu død. Din mor er død? Ja. Fandt man noget med, at din mor er død? Hvor er det sket? Det er ikke et års tid siden, tror jeg. Det er sgu ked af at høre. Det gik sgu da meget godt, prøv at se. Ja? Se på den sidder ikke. Fuldstændig. Det gør en kraft ad. Perfekt, mand. Kæft, mand, jeg er fed til alting. Ja. Ja, nu skal I lige høre her. Jeg vil gerne lige sige et par ord om Ø. For Gry, dig kender jeg jo ikke. Men i disse tider, med alt, hvad der sker rundt om, er det godt at kende en mand som Ø. Yeah. Jeg kan huske, at jeg sige til dig, at du kom herned til mig og med et stort ønske om at komme ind i automobilbranchen. Så ja, det kunne du godt få lov til. Der var bare én betingelse, og det var, at du kom hver dag og til tid. Og det har han holdt. Og ikke nok med det, men han viser sig også som en god kollega. Svend er jo lige blevet reddet ud af et lille uheld. Det vil sige, det er dig, kan man regne med. Det er noget andet end med min egen.
Men Johnny er muligvis på vej. Hvad? Jeg venter spændt. Gør vi også. Okay, okay. Det har været nødvendigt med beholdmad en gang imellem. Og jeg har da også måttet hente ham i fængsel. Ja. Det er ikke sidste gang. Men det er jo, hvad det er. Og jeg vil sige, du har en stor fremtid for dig her i familien. Og for mit eget vedkommende, så føler jeg, som om du er min egen søn. Og alt, hvad det indebærer. Og Gry, pas på ham. Skal nok. Han bliver virkelig til noget. Okay? Fuck dig.
Du skal til ham her hjemme, når du skal. Gry, tager du ham med? Gider jeg for helvede ikke der? Jeg gider sgu ikke tage ham, mand. Jeg gider ikke at brække ud over det hele. Lotte, du må tage ham i stedet, mand. Jeg skal altså have noget af det her. Ja, tage ham. Kom her med ham. Bror, du kan ikke høre, hvad jeg siger, men jeg siger, det er dig, jeg skal gå hjem, når du skal. Fuck dig, din taber, mand. Du skal tage ham hjem, du skal. Fuck dig, mand. Jeg sagde, at du skal tage hjem med ham. Skrid med dig. Lige nu. Lad mig gøre det her særligt, mand. Hvad siger du? Prøv at dø, eller hvad? Der er f*** af med dig, mand. Glat nark, mand. Hvad sagde du? Tony, slap af! Tony, slap dog af! Tony, slap af! Tony! Ked af det, mand. Der er totalt gang i den derinde. De er helt væk, mand. Der er smidt stadig derinde. Ja, ja. Jeg så han, hvad jeg lavede der. Jeg tror du selv. Men hun er der også en sol for helvede, mand. Ja, hvor skal hun hen? Ej, jeg skal løbe til at snakke med ham, mand. Hallo. Det er ikke en god idé. Er han pissur, eller hvad? De tror da fanden med det stunt, du lavede, mand. Mm. Men fuck hende, mand. Og fuck ham, mand. Nej, jeg bliver nødt til lige at sige undskyld, mand. Til ham. Det er noget lort. Prøv at høre, det er ikke nok. Du skal ikke derinde nu. Du skal med mig, mand. Vi tager hjem til mig. Og jeg har noget, vi skal ordne. Hvad er det? Prøv at høre, de hopper på historien med de perker der. Men jeg skal bruge noget mere tid, og de latterlige nordmænd, mand. De rykker ikke hurtigt nok. Bliv nu her, Tony, for helvede. Hvad er det, mand? Hvad skal jeg gøre? Hvad er det? Vi tager hjem til mig, mand, og laver knække. Og så smadrer vi hele lortet, så ser det ud, som om de der perker der, de er efter mig. Og så på den måde, så får jeg noget tid til at skaffe de penge der. Hvad? Hvorfor fanden sker jeg, mand? Det er dit lort. Jeg har brug for din hjælp, mand. Prøv at kigge på mig. Og prøv, jeg skal ikke have mit jetset-liv ødelagt af det her lort. Jeg tager ind til smeden. Så lægger jeg et godt ord ind for dig, så fortæller jeg, hvilken møgson er ind til Lotte, mand. Er du frisk? Okay? Du snakker med ham i dag, eller hvad gør du? Senere, når vi har ordnet det her. Ja. Det lover jeg dig. Okay? Okay. Kanon. Skal jeg lige snakke med ham nu? Ja, han vil ikke snakke med ham. Han er ikke særlig glad for dig. Vi skrider. Jamen lad os gå den her vej, for helvede.
Sådan, mand. Må jeg smadre dit fjernsyn? Hvad? Vi smadrer helt lortet, mand. Jeg fjerner lige de ting, der koster. Denne her. Ej, stop for helvede, mand. Det er speed blandet med rottegift. Fuck, mand. Hvad laver det der, mand? Det er sgu da, hvis der kommer en junkie og laver knæk, mand, så er det første, de hopper på. Det kan man jo se. Slap det af, mand! Skal det ikke se rigtigt ud, eller hvad? Stå helt væk, mand. Her. Tag det her. Gå ind ved siden af og smadre noget. Sov, mand. Hvad sker der, mand? Hvad fanden laver du? Jeg nakker solen, mand, så det ser mere ægte ud. Fuck, men jeg skrider nu. Du bliver bare her, mand. Nej, jeg gider sgu da ikke at stå, mand, med alle de bruger. Prøv at høre, du har slet ikke noget valg, fordi smeden slår os ihjel. Hvorfor fanden skal du gøre det? Ja, hvorfor tror du? Er det smeden, der skulle have penge, eller hvad? Smeden er min marker. Har du sagt noget om mig, eller? Hvis der sker mig noget, så sker der også dig noget. Oh. Hallo, mand! De købte historien med perkerne, mand! Og de køber også denne her historie, Tony, mand! Stille og roligt. Jeg er sgu ked af det, der skete der. Det har været kraft for ikke, hvad jeg... Hvor har der været? Nej. Jeg har bare ligget og sovet. Så jeg er sgu... Hvor er kussen? Frisk til alt muligt, hvis der er noget, du skal hjælpe med. Jeg piskede det der, mand. Jeg var fuld, ikke? Hvor er kussen? Annika. Nej. Tony. Din mor finder din ven, kussen.
at din mor er død? Nej, er Ellen død? Ja. Okay. Hun er sgu ikke så godt en menneske. Er det? Ja, hun skulle altid være flink over for mig. Hun er sgu skør i forhold. Ja. Okay. Lidt op, ikke? Det er så dig. Ja? Nej. Har du kigget ned på delet? Der er sandt. Okay. Ja. Vi ses. De kan ikke finde kursen. Men det, de fandt, det var en kæring oppe i hans hus, der var fuldstændig smadret. Er det noget, du kender noget til? Nej. Er du sikker? Ja. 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 Siger du, kursen er væk? Hvad siger du til det? Så. Det ved jeg ikke. Så nu gælder den din. Vi har ikke nogen penge. Har du ikke? Hvad vil du gøre ved det? Det ved jeg sgu ikke. Jeg vidste ikke, at det var dig, at han skulle penge. Hvad så? Det vidste jeg sgu ikke. Hvad med Jeanette? Med Valdemars mor. Hvad med hende? Jamen så altså, hvis hun, hun er et problem, så kan jeg jo godt tage op og give hende et besøg. Det er ikke noget for dig. Okay. Men altså, hvis jeg gav nogle flade eller noget, så kunne det godt hjælpe dig og valgte mig, tænkte jeg. Så kunne jeg gøre det. Jeg tror på Anka, klarer det. Det gik da meget godt sidst. Med hvad? Med bilen nede i havnen på helvede. Det var da okay. Kender du Jeanette? Har du truffet hende? Ja. Det skal du være glad for. Hun er fandme lige så dum som din mor. Men det tror du, du kan klare? Ja. Sådan din. Okay, vi er på. Ja, selvfølgelig er det på. Hun arbejder nede i Kussens hus. Jeg skal nok sørge for at telefonen dame her i kiosken. Ja. Men lad os gøre det. Lad os gøre det nu. Det skal være definitivt. Ja. Har du fattet, hvad jeg siger? Hun skal dø. Har du forstået det? Okay, jeg er på. Den kæring skal fandme ikke komme og tage min søn fra mig. Er du med? Hun skal dø. Dø. Ja. Thank you.
takker. Er det dig, der hedder Jeanette? Ja. Du har måske fået en anbefaling? Ja, det er det. Dejligt. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg tænkte på noget fransk, måske. Noget fransk? Det kan vi sagtens. Kom med mig. Hvis du så kommer herind i rummet og sætter dig ned, så hvis du smider tøjet, ligger dig godt til rette og finder 500 kroner frem til mig, så jeg ryster lige om lidt. Det gør jeg bare. Okay.